Hej og velkommen til dit Tysklandskontor. Mit navn er Leonie, og jeg er her for at hjælpe jer. Jeg er her for at hjælpe jer, som gerne vil ind på det tyske eksportmarked, som gerne vil være leverandør og underleverandør, og specielt jer, som gerne vil levere til den tyske forsvarsindustri. Jeg har læst et opslag om, at der var 35 firmaer, der var interesseret i det i Nord- og Midtjylland, og de var til et møde, hvor der blev forklaret noget. Jeg ved desværre ikke, hvad præcis der blev forklaret, men jeg tænkte, 35 firmaer, der er interesseret i at komme på det tyske eksportmarked, ind på den tyske forsvarsindustri. Og der tænkte jeg, ja, og der tænkte jeg, ved du hvad, der tror jeg faktisk, jeg vil hjælpe. Fordi det er ikke så nemt, som man tror. Bare fordi, at vores lande er naboer, så er det ikke så nemt. Og jeg vil gerne hjælpe jer undgå de fejl, jeg har lavet i de sidste 18 år. Nu har jeg ikke selv eksporteret, men jeg arbejder til dagligt med det tyske forsvar. Jeg er indkøber, Sachbearbeiterin. Kundenindienstbearbejderin. Altså jeg er den, som får forespørgslerne, jeg laver tilbud og kontrakter, og så jeg har definitiv erfaring med det tyske forsvar og den tyske behørde. Så hvis det her er noget for dig, så bliv her, gerne følg min kanal og skriv meget gerne til mig, hvis du har nogle spørgsmål. Hvis du allerede har en person i dit firma, som gør alt for dig, så du må gerne kigge med. Men jeg er her for at hjælpe dem, som ikke har det. Jeg er her for at hjælpe de firmaer, som er så beskæftiget med at producere og lave andre ting, end at tænke på, hvordan de skal kommunikere udadtil. Jeg er her for at hjælpe jer med kommunikation. Om det så er e-mails, om det er telefonopkald, det er Teams, det er meetings, det er kontrakter, alt kommunikation hjælper jeg med. I har opgaven at producere og sørge for, at det bliver opretholdt, men jeg hjælper jer med, hvad vil egentlig den tyske forsvarsindustri? Hvad vil tyskeren? Og hvad vil han ikke? For som jeg sagde, selvom vi er naboer, har vi vidt forskellige tanker om, hvordan ting skal være. Jeg har læst, og der skulle jeg lige grine, eller schmunzel, som man siger i Tyskland. Jeg ved faktisk ikke, har vi et smil? Ja. Jeg læste, at forsvarsindustrien i Danmark har sørget for at bestille reservedele og sådan noget. Det går meget hurtigere, det bliver mere digitalt og mindre byråkrati. Og så tænkte jeg sådan, der kan man godt mærke, at Danmark er lidt hurtigere. Danmark er naturligvis også et mindre land og mindre indbyggere, og derfor er det hurtigere at omsætte sådan noget. For det har du ikke i Tyskland. I Tyskland har du papir, og man siger, wer schreibt, der bleibt. Og dermed mener man ikke at skrive en e-mail, dermed mener man at skrive med hånden. Så vi skriver stadig med hånden, ja, og i vores, altså hvor jeg arbejder til dagligt, der bruger vi dog PDF. Men det er heller ikke helt korrekt.